de 58 kom jeg til verden som en gæst. Barndom i familiens skød var ikke lyserød, og gaven som jeg fik med, det lyse sind og ikke sart, lærte mig meget snart at mærke det der var rart. Og far og mor fik mange flere, 8 af os alt i alt, som hver især tog noget med og gemte det et sted. Og tiden går, og tidens tand former furer og giver kanter, åbner øjnene på en bror. Jeg ved at det er sandt, og jeg har set på livet i 60 år nu, fra bjergets top og fra den dybe dag. Og stadigvæk så er jeg klar til det som livet har til mig i dag. Jeg mødte Tina, og vi blev 2, og vi fik noget til at gro. Barndom i familiens skød var ikke lyserød, og livet tager fra sted til sted. Og jeg har altid gerne villet med, men det vi havde, vores hjem, var verdens bedste sted. Og tiden går, og tidens tand tærer på den bedste mand og tager pynten af Sankt Gertrud og ham med det gode humør. Men jeg er her endnu, jeg er ikke død. Jeg kan stadig mærke livets glød. Jeg ser mig om, og jeg smiler nu, for livet, det leves endnu. Og jeg har set på livet i 60 år nu, fra bjergets top og fra den dybe daler. Stadigvæk så er jeg klar til det som livet har. Ja, jeg har set på livet i 60 år nu, fra bjergets top og fra den dybe daler. Stadigvæk så er jeg klar til det som livet har til mig i dag.